Mit navn er Lars Corvinius Olsen, og jeg stiller op som folketingskandidat i København for Alternativet. Hvis du kan lide dyr og ønsker en fremtid med flere rettigheder for den, så skal du stemme på mig. Mange dyr i Danmark behandles med mangel på både respekt og empati. Og måden vi holder dyr på i Danmark siger rigtig meget om vores etiske niveau i samfundet. I Danmark er hovedparten af alle dyr en del af vores fødevaresystem. Men dyr bliver ikke født som produkter eller som fødevarer. Det er et prædikat, vi giver dem. Jeg ser en ny vej fremad, hvor vi gentænker vores forhold til dyr. Den moralske udvikling af vores samfund og en omlægning til et mere plantebaseret fødevaresystem er essentiel i min valgkamp. Sæt et kryds ved Alternativet og stem personligt på mig til folketingsvalget.